Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Det er seriøst mega lang tid siden, jeg har siddet og filmet, og det ved jeg også godt. I dag der vil jeg egentlig bare lige hurtigt filme en live-update. Det bliver ikke en særlig lang video, men jeg har bare nogle nyheder, og så har jeg nogle, nogle ting, jeg bare gerne lige vil sige. I dag, når I ser den her video, og når den her video kommer ud, der er det tirsdag den 5. marts faktisk, så det er faktisk min fødselsdag, når den her video kommer ud. Jeg fylder 17 år, så ja, det er meget fedt. Så er der i hvert fald kun et år til, at man er 18. I dag, når jeg filmer, er det så den lørdag den 2. marts. I dag der skal jeg til familiefødselsdag hos min far, fordi min far han har fødselsdag den 3. Min kusine har fødselsdag den 4. og jeg har fødselsdag den 5. Så vi holder det altid samlet sådan hvert år. Så ja, jeg skal bare hjem til ham, og det bliver meget hyggeligt. Altså, er jeg den eneste, der er blevet mega glad for, at det nu er blevet forår sådan der, og vintermånederne, det er man kommet igennem nu, så ja. Yeah. Man ved bare, at det kun bliver lysere og varmere, og ja, det er bare luksus. Nå, men i hvert fald, hvis vi kommer tilbage til, at det er tirsdag i dag, så har jeg sat mig for, at jeg gerne vil uploade mindst én video hver uge. Og det vil jeg egentlig bare, fordi at jeg vil rigtig gerne være aktiv, og jeg ved godt, at jeg ikke har været aktiv i sådan der nærmest hele vinteren. Altså sådan, jeg har sådan lagt én video op hver måned, og det er simpelthen for dårligt, fordi at det er jo det her, jeg vil, og det er jo det her, jeg rigtig godt altså sådan kan lide. Og jeg har så mange idéer og tanker til fede videoer, fedt indhold og alt det der. Og sådan. Men jeg går også bare i gymnasiet. Jeg ved godt, altså jeg er sådan en person, der hader undskyldninger og sådan noget der, og nogle gange kommer jeg også til selv at lave nogle undskyldninger. For eksempel, at man var lidt vinterdepe, så man var ikke lige så aktiv, men i hvert fald. Jeg går i gymnasiet, og der er bare lidt mange ting at se til, for eksempel altså med afleveringer og sådan noget, og jeg ved godt, at jeg til jer, der går i 3.G og sådan noget der, jeg ved godt, at jeg kun går i 1.G, men stadigvæk. Der er stadigvæk meget, der skal passes, når man har en skole, man skal gå i i alle hverdage, plus røv mange lektier og lange afleveringer. Sådan lige nu, der har jeg også bare en kæmpe dansk aflevering før til om en uge, og jeg er ikke engang startet. Altså, jeg tænker bare sådan, hvornår skal jeg få tid til det? Jeg var til et møde hos Play. Der bliver jeg bare enig med mig selv og dem om, at jeg sådan vil prøve at uploade hver tirsdag. Så i hvert fald, så vil jeg rigtig gerne uploade hver tirsdag, og jeg sådan vil planlægge det i min kalender. Jeg bruger sindssygt meget min kalender på min MacBook. Hvor jeg planlægger hele min uge og sådan noget der. Det kan vi godt lide. Hvis I godt vil have en video på how to organize your life, så like det her. Jeg har faktisk aldrig haft en speciel dag, jeg vil uploade på. Igennem de næsten 6 år, jeg har været YouTuber. Jeg har bare altid sådan uploadet, når der lige har været en video, når jeg lige har haft lyst og sådan noget. Så sådan, ikke fordi, at jeg sådan skal presses igennem det, for det er jo det her, jeg vildt gerne vil. Og når jeg først kommer i gang igen og har en god periode med at lægge mange videoer op og sådan noget, så er jeg pisseglad og er bare sådan mega motiveret og sådan noget. Men det er bare også lige med at komme i gang, når man har så meget andet. Og når det lige har været vinter og mærke, nu ved jeg godt, nu kommer undskyldninger igen. Men du ved, det er bare irriterende, ikke? Men nu, hvor det begynder at blive lysere, vejret begynder at blive lidt bedre, ens humør måske begynder at blive lidt bedre, sådan, så ja. Så min konklusion er, at jeg rigtig gerne vil begynde at uploade hver tirsdag. Så det bliver sådan en fast dag, og det har jeg aldrig prøvet før, men lad os nu se, hvordan det går. Fordi jeg vil så gerne sådan have noget indhold ud, i hvert fald sådan der hver uge. Jeg har også haft i tankerne at starte med podcast, fordi jeg hører selv utrolig meget podcast, og jeg har selv, hvis I kan huske, jeg er OG-seer tilbage i sådan 2016 eller sådan noget. Så lavede jeg sådan, jeg tror faktisk ikke, de er på kanalen længere. Men jeg lavede podcast til min kanal, sådan der på min YouTube. Jeg er faktisk allerede i gang med at planlægge det hele. Jeg har lavet sådan der mit logo og min titel til podcasten. Og det kommer til at hedde Chat og Chai. Fordi jeg er sådan en type, der kan lide kaffe, selvom jeg måske godt ville, fordi det er sådan lidt sejt. Men ja, jeg ender altid, hvis jeg skal have en kop et eller andet varmt, så en kop chai. Og det kommer egentlig til at være sådan lidt et hyggeprojekt. Jeg skal lige have det op at køre sådan noget. Nu sidder jeg bare, jeg er så spontan, oh my god. Jeg sidder bare og siger noget, og det kan godt være, at det ikke engang bliver sådan noget. Men jeg håber, det bliver sådan noget. Men det bliver mega fedt. Jeg har så mange idéer. Sådan, det kommer til at være sådan både sjov, også med sådan seriøse episoder. Og så tænker jeg, at der kommer til at være sådan noget, hvor I kan, hvor I, hvis I har dilemmaer eller et eller andet, så kan I sende det ind, og så kan jeg sidde med en veninde og besvare sådan, eller vi kan komme med vores råd og sådan noget. Og så kommer jeg til at lave sådan nogle afsnit med mine veninder, og jeg tror bare, det bliver virkelig fedt sådan. Og hvis I har nogle, for eksempel, nogle emner, I tænker, jeg kunne snakke om i den her podcast, jeg har allerede skrevet en masse emner ned,
Men så må jeg rigtig gerne skrive det ned i kommentaren, fordi så kan jeg lige se på det. Og hvis I ønsker at have nogle specielle mennesker med, så kan I også lige skrive det nedenunder. Jeg i hvert fald altid rigtig godt vil lave podcast, og så tænker jeg bare, at nu hvor jeg rigtig godt vil begynde at være aktiv igen og komme ud med en masse content, så tænker jeg, at det er en oplagt mulighed også bare sådan... Fordi det er jo noget, jeg gerne vil, så tænker jeg, så skal man også bare gøre det. Ja, så overvejer jeg også rigtig meget at begynde at lave kunst igen og sådan noget, fordi det er virkelig noget, jeg kan mærke, at jeg sådan... Det savner jeg faktisk ret meget. Så hvis der kunne være nogen derude, der gad at måske investere i noget af det, eller købe noget af det, som det hedder, så... Ja, så vil jeg da gerne starte igen, så I kan have noget flot på væggene. Efter at min bog er kommet ud, og at der sådan set nærmest står alt i min bog, så har jeg fået hver dag beskeder om, at jeg har hjulpet folk og sådan noget, og det gør mig mega glad. Jeg er bare glad for, at jeg kan bruge min stemme på noget vigtigt. Så jeg vil bare rigtig godt ligesom bruge min platform på noget, der giver mig... Ej, jeg ved ikke, det her kommer fuldstændig ud i et sidespor, men... Efter min bog er kommet ud, er det bare blevet op for mig, at jeg måske også kunne begynde at sådan snakke om nogle lidt mere alvorlige ting, fordi at... Nogle af de ting, som jeg har været igennem, og måske stadigvæk er igennem, er der rigtig mange af jer, der jo også har. Og så tænker jeg, at jeg kunne bruge min stemme på den måde. Men i hvert fald, så kan I bare vente. Altså sådan, der kommer en masse fede ting ud på min kanal, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang igen. Hver tirsdag, ny video ude fra mig. Jeg ved ikke lige, hvad tid, men jeg tror, det bliver sådan noget kl. 14 hver tirsdag-agtigt. Nå ja, jeg har faktisk også lige glemt at sige noget. Jeg skal også i gang med at lave en sæson 2 af Følg mig, som bliver produceret af TV2. Og det glæder mig sindssygt meget tid. Jeg tror virkelig, at det bliver en fed sæson. Jeg havde lige et lille møde over telefonen i går med en af dem, der står for det. Og hvor vi så snakkede idéer om, hvad man kunne vise. Og sådan, jeg tror virkelig, det bliver fedt. Men så håber jeg bare, at I alle sammen har det pisse godt. Og at I nyder livet og det hele. Og så, ja, så ses vi egentlig bare i... alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!